jeg klarer det helt alene. Åh, min skat. Giv din far et knus. Slip mig så. Åh, sikke en trykkende varme. Jeg tænder lige for blæseren. Åh, oh, nej! Der er blevet alle vejene! Åh, oh, oh, nej! Der er for meget legetøj på gulvet! Hvem er det dog, der har lavet alt det rod? Men dog, alt det legetøj, der ligger og flyder, gør det sandelig svært at holde ballonen i luften. Det ved vi. Kan I forestille jer, hvor nemt det ville være, hvis I nu havde lagt alle jeres ting på plads? Det der hjælper ikke. Åh, nej. Haha, se far. Legetøjet greb vores ballon. Kom så, Bingo. Jeg fryser. Jamen, så find dit håndklæde. Jeg tog ikke noget med. Så ryst dig. Jeg har ikke lært at ryste mig nu. Kom så. Nej, jeg vil ikke op ad poolen. Kom og hjælp mig med din søster. Jeg kommer aldrig op ad den her. Far, jeg fryser. Far, det er hundekold. Far, jeg er sulten. Far, jeg er hundesulten. Far. Okay, gider I godt stoppe med at sige far? Bananer og nogle blåbær. Perfekt. Nej, jeg er brumbær. Nå, jeg er brumbær. Du er et brumbær. Perfekt. Okay, lad os proppe dem i juicemaskinen. Vent, hvilken frugt kan du ikke lide? Netmelon. Jeg er netmelon. Ja, og jeg er en flue. Nej. Okay, lad os få låget på. Bam. Nå, lad os tænde for juicemaskinen. Okay, sådan der. Låget af. Lad os tage en tår. Netmelon og fluer. Føj! Igen, juice! Nej, unger, vi er færdige nu. Jeg skal altså på arbejde. Nej, først skal du have nogle æg. Ja! Tja, protein er jo godt. Sådan, Bluey.